sådan lidt. Som om der er kalibaner her, altså. Det er sådan, at der er i Afrika, sgu da ikke i Sydamerika, ikke? Så han var sådan et totalt blanco. Liane. Nej, et par støvler og en handbag. Ej, hallo, prøv lige over, hvad for noget pels, man kan få ud af den der. Den har Gucci-looket. Ja, også Gucci. Sejleturen er totalt forfærdelig, fordi der er sådan nogle krokodiller, og jeg er virkelig bange for at falde ned i vandet. Og en krokodil, den kan jo sagtens spise mig, ikke? Anaconda! Den har briller også. Jeg tror, det er en pige, fordi jeg synes, der er sådan en patter, du ved, ikke? Tulelu! Darling! Kom til papa! Han er langt hår. Er det Sydney? Jeg ser verden komme gående, og jeg tænker, nej, er det mon ham fra Robinson? Jeg vidste ikke lige, hvem det var lige præcis, hvem det var ham og Jacob der, men de andre piger, de siger, at han er sådan en celebrity eller sådan noget. 2 største mandlige reality-divaer. Gustav og Sally. Tak. Vi klarer det, skatter. Vi klarer den. Vi er de bedste. Det er rigtig fedt at stå ved siden af Sally, fordi han virker sådan som en rigtig cool fyr, ikke? Og han har sådan en flot sixpack, og jeg kan lige se på nogle sådan pæne ting, ikke? Hvad er jeres bud? Lad mig se. 170. Ej, okay, det er alt for meget. Jeg kan dum eller hvad, altså. Jeg tror, det der Botox, det er sådan, at gå ind og påvirke hendes hjerne eller sådan noget der. Løbe 80 km/t. Sally og Gustav. Ja. Tillykke med det. Mange tak. Jeg tror virkelig, han har drømt om at være i hold med mig, og kunne ligge i telt sammen med mig, og vågne op med mig, altså. Jeg tror, det er rigtig, rigtig hårdt for ham, hans drøm ikke er gået i opfyldelse. Jeg vil Jessica Scar, fordi hun er sådan en porno, stripper, whatever. Hun er stor patter, hun er sexet, og jeg tænker sådan, hun vil sådan, jeg vil lære rigtig mange sådan svedige tricks og sådan noget af hende. Det putter I over i jeres rygsæk. Resten bliver i kufferten, og den ser I, når I tager tilbage til Danmark. Seriøst? Det kan ikke mene, jeg skal... Ikke make-up? Tiden er startet. Ej, men jeg gør det aldrig mere. Never ever. 2 minutter. Ever. Jeg skal give dig 2 minutter med. Okay, jeg har solcreme i år, så går det nok det hele. Ej, hvad fanden skal du bruge den til, Gusse? I Danmark og sådan noget der, nu kommer jeg til at vise en gorilla eller sådan noget der. Jeg har ikke fået med min teambarbering til min Nuki. Jeg vil gerne have haft glat Nuki hele tiden. Jeg har ikke fået min foundation med, jeg har ikke fået mine hårprodukter med, så jeg kommer bare til en gorilla, og jeg kan bare ikke overskue det mere. Altså, jeg tror, jeg skal dø eller sådan noget. Det er vigtigt, de lytter efter, fordi ellers når vi ikke specielt langt i det her spil. Skide godt, Pia! Fortsæt! Kom så! Bare bliv ved! Altså, jeg er lederen, så når jeg siger løb, så løber de. Når jeg siger sit, så sitter de, ikke? Skide godt for helvede! Hvad kan de? De kan! Nej. Grunden til, at min far vil, det er fordi, at Samantha, hun læser forkert. Jeg var sgu da til højre, mand! Selvfølgelig ved jeg, hvad Louis Vuitton er, ikke? Fordi jeg er også den eneste i gruppen, der har råd til at købe det, ikke? Men de spurgte ikke, og jeg lyttede ikke, fordi jeg skulle bare skynde mig med at bære det lort, ikke? Så det er sådan rimelig sådan ærgerligt forholdet, ikke? Giv det for sidste gang, ellers så tager jeg helt af. Du slapper du bare fuldstændig af, okay? Vi prøver bare ikke vores bedste, okay? Slap du bare lige af, søster. Jamen, dem, der går foran, trækker kassen, så os, der går bagved, kan ikke se, hvor vi går. Maria kan ikke mere, siger hun. Kom så! Det var bare en frustration, der lige kom ud, at han skulle bare holde sin kæft. Maria var den dårligste. Altså enten så bærer hun ikke, eller skal hun bare til helt fuldstændig stille. For jeg gider ikke at høre på hendes stemme, jeg er træt af det. Hun provokerer mig, hun pisser mig af. Gå i forvejen og se, om der kommer et spørgsmål. Jeg havde nok regnet med det, fordi hun er ikke en rigtig diva. Hun er bare sådan en wannabe, ikke? Hun hører slet ikke hjemme nogen steder, altså. Kun lidt det der Sonny Beach, en alkoholiker. Okay, kom så op og hjælp til. Op og hjælp til. Irene, bare en pause. Jeg kan høre de andre. Fuck. Kom så! Lige pludselig så kan jeg ikke råbe så meget mere, for så kan jeg ikke trække vejret, og jeg kan ikke tænke klart. Jeg ved bare, at jeg skal fremad, ikke? Det sidste skal kom så, mand! Jeg synes selv, jeg klarer det rigtig, rigtig godt. Jeg synes faktisk, det er den bedste i holdet. Vi kan godt, piger. Vi kan godt. Hvad er målet? Ja, vi har. Bare fra live.
Og så kan jeg bare se de der bitches der bare griner af mig. Føler jeg bare, at jeg lige til skal besøge svin. Da jeg startede, så var jeg bare totalt sexet med babyolie og det hele, ikke? Og nu er jeg bare med mudder og sveder, og jeg kan bare lugte, jeg lugter sådan af Tarzan, ikke? Jeg kan ikke overskue mere, det er ikke nok med, at jeg har tabt, men jeg skal også se en asiatisk røv. Jeg kan ikke mere.